Hej, velkommen til min kanal. Det er nok min anden video der, tror jeg. Fuck det. I dag jeg skal spille komp, og jeg har Thomas med. Ja. Hallo? Vi skal bare spille en competitive. Hvad for en match vil du spille? Og så overvejer jeg faktisk at lave en matchmaking, så jeg. Hvad for nogle match vil du spille? Det ved jeg sgu ikke lige. Cobblestone. Ja. Bare tag lidt af hvad du. Altså, jeg er fucking dårlig sådan der catchy. Jeg kan ikke de der call-ups. Nå, fuck det. Det lærer jeg nok. Kachi! Og så er overpass. Skal jeg tænde på? Godt. Ja. Så har vi de tre. Okay, vi starter bare. Og ja, vi er... Lad være med at kigge på vores ranks. Don't judge. Ready. Eller hvad? Jamen, hallo. Mig og Thomas fik lige de bedste ranks. Nej, men vi spiller som MG. Ready. Gør vi det? Ja. Ja, det afhænger så også lidt af ens teammates, vil jeg sige. Years. Har du accepteret den nye? Ja. Nice. Nå, What the fuck, der er land på min hænder. 2 sekunder, der kommer lige vand. Der er land på mine hænder. nej, der er den fucking juice. Okay, der er Let's 10. roll. Det blev overpass. Den kan jeg godt call også på, så det var dejligt. Det var rigtig dejligt. Så mens vi venter, så kan jeg også bare lige sige, at der kommer op vlog på min kanal. Der kommer... Ja, hvad fanden kommer der ikke? Ej, der kommer... alt inden for gaming. Nej, det gør der ikke. Ja, overpass. Ja. Det er nice nok. Jeg vil gerne have en 10. Nej, okay, jeg får det til start. Tak for det. Den bliver lidt svær, den her. Gør den det? Nå, okay, det var bare bots, der blev flyttet. Men er en, det var også mate. Wow, det er fordi vi spiller mod et hold. Nej, de har et team på 4. For de har bare det sygeste teamspil. Nej, det er det, aldrig godt. Og hvad er der lige, Tori? Nej. Så inviterer han mig til fucking Black Ops 2. Zombies. Jeg har ikke spillet. Hvad fuck? Jeg kan godt lide, han ikke inviterer mig. Det er fordi, han ved ikke, han har nemlig også sagt, at jeg havde det til... var det ikke dig? Jo. Jeg blev inviteret til en gruppe. Jeg har sgu 5 grupper, som jeg er blevet inviteret til. Wow, de er lort. De andre, eller hvor? Ham der hedder Classic, han er ikke så god. Er han for vores hånd? Nej, han er for deres hånd. Så jeg stod stille, og så hoppede jeg bare lige, og så kastede han en granat, og Det var så... sgu da i det mindste ikke en særlig lang warm-up. Jeg har ikke mødt nogen endnu. Der er en tom. Er du blå? Nej. Jo da. Bliver han? Hvornår? Jeg vil gerne holde loven af det. Ja. Jumpscare! Nej, jeg stod bare lige... Så det lægger den redline. Er den ikke... Er den fake? Jeg tror, den er factory. Jeg tror, den er MV. Jeg tror ikke, den er MV. Jeg tror, den er factory, så er den bare lige 4 af det samme stikker, jeg elsker det. Min er en vulkan, der er mega slidt. Yes, men jeg præsenterer lige min video, når vi går i gang. Altså, så er man velkommen til den video. Hvor vi i dag spiller noget matchmaking, eller spiller vi ikke matchmaking, vi spiller en competitive på mappet Overpass. Så, hello, you got a microphone? Elon. Jeg skal bare lige tørre dem. Simon, han recorder også. Yep. Så, det er helt vildt nu. Må ikke de går B? Lad mig lige vide. Ja, det er B. Går B. Skal jeg seriøst have en ny kniv? Jeg er begyndt at blive træt af den. Shit! Jeg ved ikke lige, hvad jeg lavede. Der er en bag dildo. One collector? Ja, he's out now. He's near toilets. Okay, vi er da ikke de dårligste mates, har vi? Nej. Ej, det har vi ikke. Det er bare ikke så gode de andre. Nej, hvorfor holder den ikke short? Nej! Welcome. What the fuck? Nice, dude. Nice. Defusing the bomb. Ja, som I lige kan se, så bliver vi lige mega savet af vores mate. Et sekund fra. Ikke engang et sekund. Fuck, okay, første runde. Holy damn. Ej, det var
Allerede havde vi tabt den, jeg vil faktisk næsten give... Der var 0,9 sekunder tilbage. Ej, jeg spiller dårligt. Jeg tror lige på... Altså, køber I våben? På den måde? Nej, jeg køber bare en P52. I go B. Okay, Go, go, go. I go B. Jeg har lidt long. okay, jeg går Jeg A. er alene på den fucking... Ej, hold toilet. Okay, nu kommer faldet på. Det er meget. Det er et meister, skal bare lige sige. Kan du lige holde toilet? Jeg vil lægge bare noget her. Umiddelbart. Du kan se, der er en long. Nej, det er aim, det er aim. Too long, too long. Det er aim. Fuck. Seriøst. Det er det... Hvorfor spiller jeg så long? Come on, green, hold long. Green, hold long. Green. Flashbang. Det er ikke lang. Nej, nej. Brug nu sounds. What the fuck? Nice. Ej, okay. Jeg bliver så carried. Og det er pinligt, mand. Skal jeg prøve at købe uden armor, så købe over? Jeg løb. Skal du bare sige det, snart de kommer, så skal der komme flægten bagfra. Men jeg skal snart have op. Jeg gider ikke Ej, gå B. Jeg skal holde langt. Jeg holder toilet, jeg ved ikke, hvordan man gør, men... Vej, rush, ting. Jeg holder altid long, så jeg ved ikke, hvordan holder man det toilet. Det ved jeg, du står bare henne ved siden af connector, tror jeg, henne ved siden af døren, og så står der bare piker. Altså henne ved siden af, så vender du på sådan nogle af de piker eller sådan noget. Jeg kan måske connecte, jeg er i gang med at snakke. Ej, hvor jeg spiller skrald. Ej, hvorfor sprayer jeg ikke, mand? Ej, hvor dejlige billeder. One going long, A long, one going A long. Han går A long. Throwing Jeg fire. kan høre noget. Eller din mate. Fuck, det er vigtigt. Det er Netflix, han siger, Thomas. Fordi at Netflix dræber bare nettet. Så han synes, Too long, too long. Yeah, like I said. Throwing flashbang. Det kan så også betyde en anden ting, som Simon han ikke helt ved, hvad det betyder. Fuck. One toilet. Det er åbenbart ikke så. Okay, jeg kan godt lide, vi giver purple. Okay, hvor de er bare dumme. Hvorfor? Nice plan, man. Eller ham der purple, eller purple. Fuck, vi slutter, Lille, mand. ikke, og han får så ret mange free kills, så vil det bare løbe 2 gange de andre. Mange penge har I? Hold da. Fuck, er der mange penge om der? Jeg tror 2000 ikke var. Hvordan kan jeg... Jeg kan godt dominere dem lidt, men... Lost. P250. Okay, jeg går... Nå, Holder du af, eller? Fuck. Men jeg skal bare lige skrive en besked sent. Sådan er Det kommer jeg for sent på long. Ikke nogen. Det er B, det. Flash and long. 100 Too long. Det er så 40 HP. Oh my god, I'm one toilet. Who the fuck hold that? Træls, mand. Ja, vi kommer connect nu. De har bare ret mange connecter af dem. Ja. Yeah. Fire in the hole. Der kommer flere. Du skal da lige have reddet din mate. Tak, tilbage. Fuck, det er vigtigt, Thomas. Ej, hvor bliver jeg... Ej, det er pinligt, at det her overhovedet kommer på video. Jeg bliver så mega carried, seriøst. Jeg bliver så carried. Og når vi har lige spillet, eller i går spillede vi en kamp mod Malte, eller med Malte, hvor jeg bare carried jer for hårdt. Ja, men det var så også fordi du var lucky. Ja, det var mega lucky at få 36 kills og sådan noget. Og du endte på samme bane. Ja, Det var kun på grund af, at han er silver 4, ham Malte der, og vi er lige guld nummer master. Så ja, I kunne godt høre, at så trækker han os lidt ned, og, sådan, og de var rigtig lort, dem vi spillede imod, så... Men vi var alligevel med at tabe, fordi vi tog det meget useriøst. Det var rigtig dumt. Vi? Yep. Yeah, take it from connector. Wait for purple. No. You can hear him in the water. You can hear him. Ej, det. Defusing. De er 2. Oh my god. Oh, thank you, man. Nice. Defusing. Hold så OP. Synes... Jeg er så pinlig på, at jeg bliver så carried. Thumps. Det gør du da altid.
Hold op med det der. Bare diffuse kit ikke sådan. Jeg skal også til at købe de diffuse kits. Jeg køber dem, hvis tror jeg. Nå, han fik sig en racist. What the fuck? Hvorfor er jeg racist? Jeg gør det altså lige uden armor. Jeg kan nemlig ikke ramme. Ja, det er Vanilla. Vanilla. Go, go, Fordi go! han skriver Russian suck, så skriver han racist. Nå. Sad but true. Ikke faktisk. Okay. Green, please hold it. The truth never got me anyway. Ej, kun et zoom. Flash on down. Fuck, jeg synes du er bag 3, what the fuck? Ja, det ligger ikke op. Help. A. Deploying flashbang. Nej, så kommer han kraftet med de der. Throwing a grenade. Ja, jeg kan ikke bruge sound så meget, ellers kan man ikke høre Simon så godt. Der kommer han til plan. Fuck, jeg rammer dårligt lige nu. One long. Nej, too long. What? Ja, jeg har. Good turtle. Throwing flashbang. Nej, jeg tror, jeg ved ikke, hvad de lavede. Jeg tror sgu, måske går de B-connect. Long. Bathroom. Toilet. Nej. Den kan ikke tage min overbenet, den er toilet. Til venstre. Jeg skal bare lige, det er fordi de også er her. Jeg ved det godt, det er den. Hvad? Jeg er sikker på ham, der han ikke hacker. Jump, man. Nej. Nice. Jeg håber B det sådan. Jeg går også B, jeg skal se om jeg er bedre til det. Jeg er frygtelig til A. Men det kan de nå. Go, go, go! Nej, jeg tager sgu bare der, hvor du plejer at tage. Ja, hold. Så bare bag træet, så kan du bruge sounds. Altså, når du Nej, er jeg oppe, har så skal nok selv på den du, måde. når du er oppe, så skal du bare stille. Der skal du bare skubbe det. Fuck this game. Ja, jeg vil sige, jeg har faktisk ikke engang fortjent det her. Overhovedet. Der er mange partier, der lige kunne have taget min plads. På det her team. Men det gjorde de ikke. Okay, jeg kunne connecte. Flashbang. One bathroom. Careful long. Deploying flashbang. Ja, Det kommer af, tror jeg. men de er lige her. De er lige her. Bare connecte af. Fuck, jeg stinger, sagde vi. Flashbang. Fuck, de er af. Nej, shit, havde jeg ikke fået ham der, jeg havde aldrig. Fuck, han er de bander. Hey. Nice, der det er ham. Pack, please up. Min AV ligger lige ude foran, Simon. Wow. Nej, ude foran der, hvor du dræbte ham der. Nej, du skulle se, da jeg prøvede at skyde ham der på Turtles. Der var en AK, men jeg kunne ikke finde en AV. AK. Vil du have AV for AK? Ja, det vil jeg sgu gerne. Er du Fordi I så lige, hvor pro jeg var med den AK, så... Ja. Nej, AV, så... Vi tjekker bare noget hurtigt. Ja, yeah. Nu håber jeg sgu min anden recorder. Det var det, jeg lige skulle tjekke. Nej, det ved jeg, den gør, for det kan jeg se på min FPS. Grenade out. Incendiary. Er det B? I Russia B. Okay, jeg går... Nej, ikke connected, for så. Jeg holder sniper. Throwing flashbang. Hvis jeg overholder ned. Så på ham, der ikke hacker. Vi kan lige på suspekt. Det er som om han bare ved, at han bare camp alle de gode steder. Der kommer nogen dernede. Nogen bag dildo. Under base. Nå. Nå. Ja, det forstår vi jo. Der er ikke nogen, der holder A. Nej. Så holder alle bare A. Jeg tror ikke, han er VH. Stay in B. Go A. Jeg hørte noget. Jeg hørte en split for en granat eller noget. Hvor fanden er han? Var det connector? Ja. Hvor er mate? Hvor tæller han ikke en skid, mand? Where's the ball? Bare hold. Skal jeg også tage toilet, eller? Jeg går bare bænk.
Bare hold af. Det ved. Nej. Hvorfor er ham deroppe? Så ham skulle lige med USP-stik. Okay, flot. Man ikke hernede? Jo. Tag med AV. Okay, nej, han løber mig. Ja, hvorfor er jeg så dårlig lige nu? Vi munker ham bare en anden gang. Skal du droppe mig? En MP? En hvad? MP7? MP7, ja, hvordan? Hvorfor købte den ikke? Han klæder også sin penge af på 50. Ja, det her. Ja, det kan det godt, ja. Move it! Ja. Han klæder hans penge. Den er på 70. Min er på 16. Det er fordi, jeg er indsat kablen, skal man lige. Overvæft min mor, det har jeg så ikke overvæft før. Der er bare 4 streger. Flashbangeren long. Too long. Det er meget fedt at stille og roligt. Deploying flashbang. Jeg rusher også lige long. Kom lige en AK. Nej, hvor er det pinligt! Hvor er det pinligt! Granate. Sekunder. Han kommer der. Shh, han kommer. Fuck, Jeg kan godt høre, jeg kan godt gå sounds. Ballon på det. Dejligt. Hey, Evin! Nej. Ja, okay, den kan man også. Og så køber jeg også lige et våben til mig. Køb den, Evin. Køb Evin. Jeg køber den fucking søvs. Det er så dumt, det ved. Den ikke mere koster 100, så købte jeg den altid. Prøv lige faktisk det. Let's go! Tom er ikke snart holdt kæft med hans penge, ikke? Og så hvis jeg rapporterer ham. Vores penge er nogle gange 1000 eller sådan noget. Ham der skriver, aha 66. Route 66. Granate! Hvorfor siger en granate, når han springer til det grenade? NB. Nej, tror det ikke. Jeg går bare connect i. One is 15 HP on long. Han er sgu ikke skide lort. What? Vi har bomben. Back down. Bruger lige 5 cm. Incendiary out. Han er her et sted. Flashbang. Den lille... Der var en der. Okay, det var en grøn. Det er ikke en grøn, det var grøn. Oh shit. One respawn. Helt stille. Jeg skal også. Fuck, han står bag den der blå. Nej, der! P90. Oh shit. Seriøst? Så han skulle holde bomben. Gå, Raj. Gå. Ja, han bliver nødt til at rush lidt, fordi han er pro 90. Han kommer nu. Brug nu sounds, mate. Fuck. Ja. Nice. Take det op, man. Take det op. Take the AVP. Thank you. Hvor mange penge har du? Ja, mindre Den end tager dig. jeg. Kan jeg get it? Nå, hold da. Du tager den bare, så. Tag den. Ja, okay. We got this. I got it. Jeg spiller alligevel. Jeg spiller altså rimelig skrald med den lige nu. Jeg gider næsten ikke gå af. Jeg kan slet ikke finde ud af det lige nu. Throwing flashbang. Lige nu. Throwing a grenade. Jeg går også bag der 3 der. Skal vi se. Hvor er det? Jeg pusher langt. En Navi hodoskin stikker. Er det ikke hovedet? Ja, det var det ikke. Jo, det er. Hvad er det? Det er fake, det er B. Deploying flashbang. Ja. Vi har packet, og jeg går og connecte. Bare lige for at clear lidt mere område. Fuck sneaky beak, man. Oh shit. Der er en... Hvad der? Der er en AK, måske skulle hellere til den. En AVP, jeg synes ikke så god med. Hallo, er du ikke så lavet, hvis jeg har så mange kills? Jeg bliver så carried. Hvor mange kills? Jeg har 12 kills nu. Ja, jeg har 6. Stramme grødbollene. Jeg har 6. Ja, okay, det... Jeg går beat det sådan. Så har de ikke noget på mig.
Move it! Move it! Nu går alle bare af. Ej, nu må det kraftedeme. Hold sniper spot. Jeg har sniper spot. Throwing flashbang! Jeg går ud på balkongen. Oh shit. Fire in the hole! Oh fuck. Han var en mate, han var nede ved dildo. Var det dig? Ja. Og de er short, er de ikke? Fuck, vi taber den. Nej. Så skal jeg flytte mig? Prøv. Connector. Du har. Jeg kommer. Er det connector? Ja. Jeg flasher lige, hvis du er ude af connector. Ja. 155. Flashbang! 155. Ja. Godt med dig, du. Kunne den ikke gå den anden vej? Save bomb. Hvor er Pack? shit. Hvor er Pack? Skal jeg gå den her vej? Ja, han er lige, den er lige oppe ad trappen der. Men han kommer... Bare gå op ad den. Go. I knew it! Jeg vidste, han stod. For jeg er simpelthen ikke... Kast den igen. Next time, shut up. Shut up. Shimon. Han er så god til engelsk. Nå, fuck det. Jeg skal ikke købe den der. Let's go! Let's go! Jeg rush connector. Du holder der spot, jeg rush connector. Grenade out! One connect. Pack connector. He's down. Help. Kommer lige med et spørgsmål på. Jeg smoker. Flashbang. De er lige ude for connector. Det er også der her. Små, de kommer der. Det er underground. Ej, lad mig tage mine kills, man. One er bomben. Der. Go knife. Go knife. Long. Go Balloon. knife. Det Throwing er flashbang! det er så carry, jeg skal sgu have nogle kills. Get carried fucking noob. Må jeg godt få, jeg vil altså virkelig have den her Eko den her gang. Allah Akbar. Lidt offensivt kaldelsen. Yeah. Jeg skal rose. Go! Jeg gør det samme. Jeg rusher connector. Jeg hørte nogen connector. Throwing a grenade! Jeg hørte nogen connector. Two connector. One is Laying down smoke! Bare, op der. Respawn scar. Han er 14 down. Det var fundet over. Det er respawn scar. Ham der kan jo ikke engelsk. Altså, fatter du, hvad han siger? One respawn. Ej, de er begge... Nej, den ene af dem er low. Hvorfor bliver de B? Eller hvad med tryk shift med. Eller tab. Folk. Jeg sejler. Nej, vi må lige gøre det lidt bedre. Ja. Gå i. Orange. You ham? Nå, okay, det er ham. Fuck, det er vi vinder på time. Nej, de har styr på det, de går B. Tror jeg. B. Ej, det er russer. Go B. Go B. Oh my god, why the fuck did two live? Det er mit left, skulle da ikke lige. Tulips. Ja, hold da kæft. Tulips. Nå. Okay. De har fucking autosniper. Auto, what the fuck? De har fucking autosniper. It was from Gora. Okay, ham der, han kan slet ikke engelsk. Han skal bare tige stille. It's go Ross. По 90.
Pretty nice. Ja, det gør også ret ondt, ja. Den har jeg vanilla. We got this. Decoys out. Ja, jeg har ham, der har flest. Hvorfor 3A? Decoy. Og I ved tydeligt sådan en vennegruppe, der er der en, der har mange skins. Det er mig, der har mange skins i vores gruppe. Flashbang. Jeg har sådan en kniv. Ja, jamen, jeg har flere skins. Åh, Shit. Lumps. sig nu, hvor det er henne. They're going A. They're going A. Going A. Thank you. Fuck, connector. Kom op, playground. Jamen har han fucking skar. Hold kæft, den er god spil. Fuck, han staver godt. Fucking har han skrevet. Hvorfor har han kendt at få et ar? Jeg tror, det er den der Scar 20. Nå, den staver sgu da med C, gør den ikke? Jo. Oh, shit, det går ikke. It's A. Yeah, shut up! Wow. Det skulle være sprayet. Det var bagfra, men det var fordi, der var en bagfra. Ja, og sprayet lige med plante. Eco. Oh my god. Eco. Eco on the last round. Last round, Last Nico. round. Okay, man. Fuck. Det sidste runde. Sorry. Det så jeg sgu ikke. Det så jeg sgu ikke. Lost. Så ikke, det var helt ærligt. Det var anerkendt, det så jeg sgu ikke. Decoy. My bad, sorry. Gå lige bagt. Deploying flashbang. Holy fuck, der kom en høj lyd. Hvad var det? Oh, Det var sådan... hvor er det henne? Er det der spawn? Ej, hvad er det? Jeg kan slet ikke... hvor han er det der? All for mid, all for mid. Op for mig. Oh, one tunnel. Okay. Jeg har One en skær. fejler. 4 HP. 4 HP. Kæft, den rammer godt med... Hvad? Hvorfor bruger de den autosniper? Så jeg går mok lige om lidt. Nej, de bliver nu klammere lige om lidt, når de så skal holde spotten med. Jeg Simon, det sidste runde. siger, Just at jeg klamrer næste runde, når de skal holde spotsene. Der er de jo CC. Det er det, jeg mener. Scar. Why are you using that weapon? Fucking Scar. That is so new. Fucking skam. So new. Конечно, вы такие. Yeah, you're new. Go B. Jeg går i fandme B. Jeg går ikke connect. Go rush. Ja, jeg går B. Jeg skal fandme ikke på. Jo, jeg tager det sgu. Så kan jeg komme lidt op i hierarkiet. Jeg vil nemlig gerne gå connector, men det er fucking farligt. Men jeg tror, du mistolker noget her. Det her key, det er der, hvor man ligger på positioner, altså. Der er en nede, så det er en sinde. Hvad er det, der tjekke short? Short. Ja, der er en short. Lad være med at gå foran. Oh my god. Lad være med at gå foran. Ja, jeg skulle ikke have fået det, jeg holder short, og så skyder jeg mig i hovedet. Det var ham der. Han var mod 2. Skal jeg lade mig godt nok lidt der? Jeg ønsker. Go rush. Jeg har jo for fanden ikke. Ja, tak. Det kan vi da godt finde noget som team i det mindste. Og nej, jeg har ikke selv placeret den der stikker på. We must move. Jo. Nå jo, den er. Hvad sagde han? Jeg hørte sgu ikke, hvad jeg kan ikke huske, hvad han sagde. Go rush, hvad? Er han B eller A? Jeg ved ikke, jeg går bare med dig. Jeg lavede headshot. One headshot. Toilet. Jeg kunne ikke komme forbi på den fucking bane. Toilet. Jeg kommer ind fra connector. Thomas. Connector. Coming to A. 2 connector going to A. Okay. Hvordan gør han det der? Teach me, senpai. That's the last one. No.
En af gangen, det er løgn, han gør ikke det der. Er det Jesucristo? Er det Jesucristo? Fucking job, man. Ej, det er lige Jesucristo. Jeg har det helt dårligt. Nice. Nice reported. Ha, voilà. Reporter har for fucking aimhack. Han... Din går på hvad han gør det. For vi lægge mærke til. Ja. Wow. Prøv at lægge mærke til, at han ramte så mange gange forbi. Og lige pludselig så kørte den over på hovedet. Jeg går connecte. Gå B. Go C. Flashbang. Nå, så I går A. En der var. One Russian connector. 26 down. Jeg gider ikke mere. Sidst. Jeg er så dårlig. Lol, der er ikke nogen nogen. Bare kør. Fall back from toilet and help blue. Nej, okay, det var grønt, så ikke med på. Smoke. Nej, du fik... Jo. Det var... To be of... I'm planted. Der var den. Grenade out. Har han 500 penge? Lol. Gud, han der... Ej, er han dum? Den er sgu da 100. What? Der. Han er 79. Lad os se den her. De kan også høre det på lyden nu, hvor han er. Fuck. Han var bag for mig. Var han bag? Ja. Godt det der. Det var min ekko, det er min ekko. Jeg skal sådan noget Du lort. bliver givet den i shot. Brasketovler. Okay. Vi går sgu på 90. Bare ikke bliver sidst, når vi slutter. Pro 90. We must win. Så er man bare helt stille, eller hvad? Jeg skal bare have ham, det er connect. Jeg skal gå ind på den dumme... Så siger jeg ikke mere. Jeg skal gå ind. Flashbang. Det gør sjovt. Og jeg hjælper. Nej, hvad jeg døde det ikke. Grenade out. Jeg har aldrig sådan tykket. Wow, der laggede jeg lige. Fuck, han skyder efter mig. En af vores mates. 1A. Lad nu være! Mamma Don't to. shoot at me! Kræftet med nummer 2. 1B. 1A, 1B. 1 bomb. En long. Ja, ham tager jeg. Jeg tager det. Jeg tager Han er gået tilbage. Long KVP. Long. I'm throwing a flashbang. Der flasher. Track, behind. Nej, okay, så... He A, last. Go Behind the rush A. truck. Smoke. Nej, but... Green, you have to bomb! Oh my god. What the fuck? Really? Nej, vi vinder lige. Fucking Og jo. rulle. Jeg sætter rulle. Come on, let's go. Smoke. Grenade. Au, jeg skulle lige... sige noget som lillebror, så var det lidt dumt. Nu kan jeg lidt købe. Fuck det. Fuck, der er en pakker. Okay, hvor er han? Øj, han klipper. Går han højere? De kommer der. Jeg skal bare lige nå at have de våben. Ballon. Fuck, man. What? 2B. Guys, last. Man over naked, yeah. Det burde jeg altså sagtens kunne. Han er fuld body armor, han er fucking naked. Fuld liv. Han er mod 2, og han er naked. Det har jeg allerede sagt, at han er naked. Check du bag dildo, man.
Nej, okay, jeg skal plante der, fordi det er nok det værste spot. Jeg må lige bare gå den sted. Ja, don't challenge him. Tak. Endelig en, der fattede en brik. Right. Nice. Vamos, Daniel. Fuck Daniel. Okay, jeg carried med han. Nå, jeg rækker det bedre næste. Kom. Nu har jeg lige købt noget candy, jeg selvfølgelig skal på. Let's go. What the fuck, that Russian is blind and he has the bow there. Okay, put it off and shoot. One tappet, vi laver lige one tappet. I'm throwing a grenade. Ja, vi vinder. Molotov. Easy rank up. Jeg ringer sgu ikke op. Ej, det gør jeg heller ikke. I'm throwing a flashbang. Du giver. Connecting igen. Min knap ligger på K. Jeg må ikke snakke, mens jeg spiller. Den anden tager der connecter. Nej, nu er med rush. Come along, thank you. Go plant. One bank. I'm planting. Tilbage. 10 HP, 10 HP. En for lang, one for long. Ej, det var med knife ham. Hvor er jeg skraldet? Du skulle have set, det var godt til ham der for lang. Jeg laver lidt comeback nu. Det har jeg slet ikke sagt hele tiden. Okay, vi prøver at slække det lille. De andre er ikke i kød, vel? En af det der. Guys, I tell you, we kill them all. Forbi. Jeg har bundet, så det kan faktisk ikke diskuteres. Ej, hvor er jeg langt bag ved ham der. Throwing a flashbang. Check short! Check no short! 2 connector. Ah! Check short next time! I'm throwing a grenade. Ej, okay, ham der han super. It's from B, the last one. Hvorfor skal de dog report orange? Men det kan man slutte helt vildt. Han vil så selv skyde ham. I want white in. Så han igennem 4'eren, men det var 9, tror jeg. Okay, så skal jeg lige... Godt tager vi bare lidt dårlige kit, det er lige meget. Russian suck, Putin suck, okay. Moskov suck. Er det Moskva eller hvad? På russisk. Flashbang. We've dropped the bomb. Fuck. One connector. Flashbang. Kom op og hjælp mig. Grenade out. Spray bare. Spray! Ja, tak. Kom ind til. Sounds. Og der. Kom on. Gå vi A. 2 er lige flækket på A, så skal ikke gå af. Og så bød. Det er mit kill! Nej. Nej, nu gør jeg det igen.
One A side. Blend, go that. Camping. He's camping in his A side. Du er dansk. Jamen, I skal da plant. Så får pointene for det. Og så får vi penge. Ja, nåede det. Ja. Er du sikker? Jeg hørte om i hvert fald sige bombe planter. Sådan. Ej, hvor den er slidt. Det er faktisk søvligt der. Let's go, my brother. Det var med tryk tæt der. Hvorfor vil han report skørken? Han er sgu dårlig. Du skulle få nogen, så skulle der Simon for griefing. Jeg synes, det er dårligt at spille. Hjælp dem fra siden, vi skal hjælpe dem fra siden. Og det er en fucking... One long low. Shit, hvordan fanden fik jeg ham? Kigger han ikke en anden vej? Det er en præg. Ja, wallbang headshot. Hvem fanden var det der wallbang? Kom on green. Hvad laver grøn? Grøn B? Nej, han går toilet, Så går man for jeg er nødt til at skyde ham, så jeg kan få plantet. Activating Ja, the bomb. sæt den helt dæv, når vi kun er mod 1, og vi er 5. I can see what you mean. Jeg holder lov. Jeg ved bare, han kommer lov. Hyhy. Okay. Han saver. Nej, det gør han ikke. Så var det en af vores teammates, der skød til mig. Du er god, ikke? Ja. Det er faktisk for dumt, det er sådan, jeg er gang i. Jeg går da også connected, jeg tror, at han er connected. Han er B. Kyk. Han er B, tror jeg. Nej, den. They cannot stop us now. Han var sgu B. Nej, jeg ramte ham ikke. Okay, det var Dårligt. Jeg siger, jeg skal ikke trykke tab, men jeg bliver ved med at trykke I tab. see him. Let's kill them. Og det er det sidste runde, så rusher jeg. No more talking. Now we fight. Den er på sejt over. Jeg går den direkte her. Jeg er kun 2. Jeg går B. I'm throwing a flashbang. De er en ved børnehave. He's slow. Okay, han var så ikke low. Fuck. Flashbang. Han kunne anders dø. Grøn brusons. Vel taget. Ja, han er blind. Nej. Nej. Fuck, jeg var blind. Fuck, det var mange penge, mand. Nej, lad mig safe. Det var så mange penge. Hvis du går op i sniper. Det der! Jeg så har vel. Go A. Forward. Så har jeg sgu for tørt at sige. Jeg ved ikke, hvad det hedder. Jeg hedder ikke med. Jeg smukker den lige først, så der vil jeg ikke gå den, fordi de plejer til at rush. I'm throwing a flashbang. Det er pisse der. Går vi op her? Jeg er mega pro lige nu. Jamen, sagde ikke go A? Throwing a flashbang. Throwing smoke. Fuck it. Jeg tager den fra connector. Brænd op i lort. Okay, han rusher ned. Han rusher ned på langen den. Ej, kom mod den her. Tak. Stund, er der en klommer, der står kamera her? Hvad? Jeg tappede! Er det barrels, det der, eller hvad? Hedder det ikke en barrel, en tønde? Jo. Behind the barrels.
ved jeg ikke så meget derhjemme. Det var skidt. Nej, nu kom Kjærs på. Det kan være, at vi lige skal tage en til bedste. Det kan jeg ikke. Go A. Gå 1. Okay. Jeg skal spise sådan noget. Don't go. Let us go. Så kan de bare lade være med at gå B, når de siger gå A. Water Elemental, lækkert. Den har jeg faktisk været med til. I'm throwing a flashbang. Går ikke langt, vi går toilet. Fuck, vi klarer os godt. Throwing a flashbang. Hvis vi vinder Nico, ikke? No one on long. Lol. Planting the bomb. They have go B. They have go B. Jeg holder her nu. Det er i hvert fald fucking mange kurser der. Fuck, man kan så gå max for 5. Oh shit. Hvad? Nej, jeg bliver bandt der. Nej, jeg kommer bare til at udspille. Nej, mit spil crasher. Nej, What du the taber vi, fuck? Thomas. Thomas. Skal du One round. Cheers. Win one round. We are 4. Nu skal vi lige lade være med at tage. Fuck. Okay. Go bye. This is what we have been working for. Go A. Fuck, 4-17. Hvorfor går vi A? Gå B. Cover this area. Smoke. One smoke. Han er så lort til at udtale lorten. Ja, okay. Got this area. Come on, green. Throwing a flashbang. Det er grøn. Jeg tror sgu de camper. Come on, people. Come on, Grenade to out. check. Åh! One bomb. Planted. Hvordan kan han overleve det? One bang, 60 down. Nej, vi rusher han. Nej, så... Behind. Major alone. Defusing. They're defusing! Hold kæft, hvor er det godt, han så bare lige kan gå bang. Shit. We were 4. Vi står lige. Now we are 5. Boy. Someone needs a drop. Er du kommet ned? Tak. Kan du drop mig? Okay guys, focus. Bye. Ja, bye bye til dig. This is Kobe. easy. We kill them, and then we go home. Okay, du går... Jeg går ved blue. sgu ikke. Jamen, min hvad spørger? Kan du tage de der barrels hen til højre, så tager jeg sniper spot, de snart vil rushe ind. Nå, det er fordi... Jo, det er godt blive svært. Hvem fuck? Hvor fanden smoker du? Fuck, hvor nice det er. I'm throwing a flashbang. En barrel. Flashbang. One En window. sniper, en barrel. Jeg kan ikke sige noget sådan. Grenade. One water. Men Nej. altså, hvad fuck, så sig dog noget! Talk, man! Shit. Speak! Vi skal vente der. Men vi kan sagtens. Boy. Go A. Ja, okay, hvis vi går i. Okay. I long. Don't rush. Don't dead. Jeg har guldkorn. Win round. I have also sniper. We can do this. It is time now, my brother. Kom nu, Thomas. Hej, Thomas, nå. ikke nu, hvor du skal være. Blue. Don't yeah. go for copy. Don't die. Don't rush. Han skal bare ikke Ej, jeg komme var af, også sniper. motherfucker. Ja, jeg skal nok vente. Jeg venter lige med at join den her. Hvis han bliver... Don't kill me, please. Smoke. Og hvad han lige pludselig går i panik, og så skyder han mig. Gå long. Nej, gå long. Okay. Fucking bondeøje. Han følger bare efter sin orange ven. Det er min BFF. One long, why don't you help me? Oh my god! So Flashbang. I said go What the long fuck? and you One A, just one leave A. me alone and then you go long again. What the fuck, dude? Yeah, take the outer sniper. Oh, Nice, okay. mate, nice.
Shut the fuck up, man. You are the worst of the team. We can do it on the 1v1 if you want. Græd. Ej, nu ringer jeg op. Jeg har allerede fået mig blokket den herude. Спасибо за игру. Hvorfor får jeg altid falchion? Det er mega Спасибо. nice. Nå, det betyder så også, at vi skal blive nødt til at stoppe den her. Ja, så alle sammen tak fordi I rejste med. Mit navn er Thomas, og jeg er Sonny. Vi spiller faktisk mod 2 Master Guardian. Og jeg altså... Thanks. Det er bare så, vi skal... Jeg bliver så carried, og så taber vi endda. Nok på grund af mig, hvis jeg skal vælge. Fuck det. Vi ses. Hej hej. Hej.